Det var dine egne børn, men Ole, du har jo også spillet sammen med masser af børn i din karriere. Det seneste eksempel, det er fra serien Pendlerkids. Vi skal nok skrue ned nu. Det er for sent. Nej, vent, stop. Computeren er hermed konfiskeret. Jeg vil ikke have mere bøvl med jer. Er det forstået? Hvordan er de børn at arbejde sammen med? Ja, men de er jo fantastiske. De er så talentfulde alle sammen, og så charmerende, så det halve kunne være nok. Hvordan kommer du ind på livet af dem? Hvad snakker I om? Jamen, vi kigger bare på hinanden. Og så siger jeg, hvad så? Skal I se nogle jazz hands? Siger jeg så. Så er de der. Så skriger de af grin. De synes, det er så gammeldags og morsomt på en eller anden måde. Ja, det er i hvert fald gammeldags. Ja. Men du snakker også noget teknik med dem? Ja, ja. Ja, ja, jeg gør. Og der kan jeg jo dupere dem lidt. Fordi jeg er jo sådan lidt op på beatet, hvad angår sådan de sidste nye gadgets og sådan noget. Der ved du, hvad der rykker. Ja, ja. De der unger, de er også glade for dig. Og de har noget, de gerne vil sige til dig. Okay. Ole, du var lidt nervøs på den første tur. For i alle dine roller er du skidesur. Du råber, og du skriger, og du spytter. Men du er jo sød, Ole, for nu har vi mødt dig. Vi har det sjovt, når kameraet kører. Ser vi tit, hvordan du instruerer instruktøren. Og det går stærkt, for toget det ruller bare. Men når vi har det svært, har du en skulder klar. Du støtter, og du hjælper, og du synger. Fortæller mange historier fra dengang du var yngre. Og selvom du kan blive træt af børnelarm, har du verdens bedste bjørnekram. For Ole, du er en pendlerkid, og vores tog er forældrefri. Og selvom du er voksen og mand, tror vi nok, det går an, for du er vældig flink. Ja, Ole, du er en pendlerkid, og vores tog er forældrefri. Og selvom der er grund på det spor, får vi trods fra de ord, så vi vælter i. D-O-E-S-T-R-U-P. Ole, du er for sej, det kan alle se. De vil så gerne give dig job, så siger de ind fra DSB. Ole, ingen tvivler på, du er en blød mand. Og heller ingen tvivler på, du har en sød tand. Og sætter ved du godt, hvad du skal bruge. Skal du have en cola, Ole? Nej, jeg skal have to. iPhone-ekspert, ja, du er en mester. Tænker Ole, han er Apple beta-tester. Og du er jo op i årene, og det er lidt skørt. At du ved mere end os, din teknik-nørd. Men du kan lide os, Ole. Det har vi mærket, og dine sms'er gør os varm om hjertet. Og selvom du kan blive træt af børnelarm, har du verdens bedste bjørnekram. For Ole, du er en pendlerkid, og vores tog er forældrefri. Og selvom du er voksen og mand, tror vi nok, det går an, for du er vældig flink. Ja, Ole, du er en pendlerkid, og vores tog er forældrefri. Og selvom der er grund på det spor, får vi trøst fra de ord, så vi vælter i. Ja, det var Anton, Lisa, Nina, Louis, Johannes, Josefine og Hannibal. Sådan. Bravo. Åh, de unger. Ja, ja. Nå. Så hvordan har det været, Ole, at være hovedperson i her i dit liv? Det har været lidt fantastisk. Det må jeg nok sige. Det har været en stor fornøjelse at få et indblik i dit liv, Ole. Så tak for det. Og vil I ikke komme op, alle jer gæster, tak fordi I kom. Kom op og giv et kram. Tak for det. Tak for det. Det var Her er dit liv med Ole Thestrup. Tak for i aften.
Ja, nu var det Ole Testrup, der var i centrum her, men læg mærke til fyren i den røde kasket, Kasper fra Pendlerkids, som i virkeligheden hedder Hannibal Harpo Rasmussen. Han spiller drengen Dixie, der kommer til nutiden for året 2004.